2019 går stærkt på held, og et nyt år venter forude, med flere spændende, øjenåbnende og smukke astronomiske oplevelser. Jeg har forsøgt at vælge nogle af de bedste til denne oversigt. Kæmpeplaneterne Jupiter og Saturn følges ad det meste af 2020, og ses bedst i juli, hvor begge planeter er oppe hele natten. De står dog relativt lavt på himlen og kræver et frit udsyn mod syd. Da Jupiter er en lille smule hurtigere end Saturn til at gennemføre et omløb om solen, har Jupiter i løbet af de sidste mange år langsomt indhentet Saturn, og den 21. december står de så tæt på hinanden, set fra jorden, at det for mange mennesker vil se ud som en meget lysstærk stjerne. Sådan et møde mellem to himmellegemer kaldes en konjunktion og sker for Jupiter og Saturn med ca. 20 års mellemrum. Man kan få et glimt af Mars på morgenhimlen i de første måneder af 2020, men det bedste tidspunkt at se den røde planet er omkring oktober måned, hvor Mars står modsat solen og dermed er synlig hele natten og står højt på himlen. Da Venus ligger længere inde mod solen end jorden gør, ser vi altid Venus i nærheden af solen, efter solnedgang om aftenen eller før solopgang om morgenen. Venus er aftenplanet i månederne januar til maj og morgenplanet i juli til december. Da Merkurs bane er endnu tættere på solen end Venus, kan det være en svær planet at få øje på. Det kan være en god hjælp til at finde Merkur på himlen, når den lysstærke Venus er i nærheden som ledetråd, som for eksempel her i begyndelsen af februar. 2020 starter med en måneformørkelse, som kan ses fra Danmark den 10. januar med maksimum kl. 20.10. Der er dog ikke tale om en total måneformørkelse, det som også kaldes en blodmåne, hvor månen bliver rød, men en såkaldt halvskyggeformørkelse, hvor en del af månen lyser lidt svagere. En tilsvarende formørkelse finder sted den 5. juni. Fuldmånerne den 9. februar, 9. marts, 8. april og 7. maj er det, som kaldes supermåner. Eftersom afstanden mellem jorden og månen varierer en lille smule, ser månen nogle gange større ud, end den ellers gør, fordi den er tættere på jorden. Hvis månen er tættest på jorden, samtidig med, at det er fuldmåne, kaldes det en supermåne. En supermåne er ca. 14% større og lyser 30% stærkere end en mikromåne, som er fuldmånen, når den er længst væk fra jorden. Stjerneskud, også kaldet meteorer, kan man se hver eneste nat, hvis man er tålmodig. Men der er nogle dage i løbet af året, hvor der kommer flere stjerneskud end normalt. Såkaldte meteorsværme optræder på samme dato hvert år og er opkaldt efter det stjernebillede, som meteorerne ser ud til at komme fra. Jeg har udvalgt 4 af de meteorsværme, som jeg tror har bedst chance for at give en god oplevelse i 2020. Lyriderne, som har maksimum natten mellem den 21. og 22. april, regnes for at være en mellemstor meteorsværm. I 2020 falder maksimum sammen med nymåne, hvilket betyder, at månens lys ikke kommer til at forstyrre. Perseiderne, den 11. til 12. august, er en af de mest aktive og populære meteorsværme. Den finder sted om sensommeren, hvor himlen begynder at blive mørk, og hvor det samtidig er behageligt lunt at være ude om natten. Leoniderne, som har maksimum natten mellem den 17. og den 18. november, har med ca. 33 års mellemrum haft fantastiske udbrud med tusindvis af stjerneskud hver time, men i 2020 forventes dog et noget mere nedtonet resultat. Månen er kun 5% fuld, så forholdene er gode. Geminiderne topper natten mellem den 13. og den 14. december. Denne sværm er kendt for sine lysstærke og farverige meteorer og ildkugler, og da det i 2020 er nymåne denne nat, er der gode chancer for en særdeles fin oplevelse. I 2020 bliver der 2 solformørkelser. Ingen af dem kan dog ses fra Danmark. Den 21. juni er der tale om en ringformet solformørkelse, hvor månen ikke dækker over hele solskiven, men man ser en glødende ring rundt om månen. Denne formørkelse kan ses fra dele af Asien, den arabiske halvø og Afrika. Årets anden solformørkelse er total, og kan ses den 14. december fra dele af Argentina og Chile. En total solformørkelse er virkelig en fantastisk oplevelse, som alle bør under sig mindst én gang i livet. Totale solformørkelser finder sted i gennemsnit hvert halvandet år, men vi skal vente i mere end 100 år, helt til år 2142, før en total solformørkelse kommer til lille Danmark.